Hey, what's up dogs, det er Christian der er tilbage med endnu en lille video. Den her gang der spiller vi Assassin's Creed Revelation Multiplayer. Ligesom jeg havde lovet, at jeg ville lave lidt flere Assassin's Creed commentaries, så her smider jeg lige en ud til jer. I dag vil jeg gerne bruge den her commentary til at snakke om endnu et seriøst emne, fordi det kan jeg godt lide at lave, som jeg plejer at kalde tid til en lille snak. Men jeg skal prøve at finde på et andet navn til det, hvor jeg tager nogle emner op, som rører mig eller personer jeg kender, og så snakker om dem, og så vil jeg gerne høre hvad jeres mening omkring er det, og så videre. Så det er på en måde for mig at komme til at snakke med jer om nogle lidt mere seriøse ting end bare gaming. Og jeg ved godt vi har en masse unge subscribers, men jeg tror at alle kan sætte sig ind i det. Og emnet i dag det er det med at være skilsmissebarn. For nogen der er at være skilsmissebarn ikke noget der ikke betyder særlig meget. Men personligt for mig, der betød det meget på grund af, at min far han skrev, inden jeg nåede at blive et år, så fandt han lige pludselig ud af, at han ikke var parat til at være far, hvilket er, lidt sent at regne ud. Men jeg ved, for andre personer, der har det slået endnu hårdere. Der har det været sådan, at det er nogle gange ødelagt dem helt. Jeg har haft en ven tilbage, da jeg boede i Fredericia. Nu er jeg jo flyttet herop her i sidste år hedder det. Og hans forældre, de skulle skilles, og han var så slået ned, at han kom ikke i skole i en uge og sådan noget. Han pjekkede og alt muligt. På grund af, at han har vant til at have sine forældre hele tiden omkring sig. For mig jo, der var det nok ikke så slemt, selvom jeg stadig havde lidt sådan ting med at regne det ud senere, at ja, han skrev ind, jeg nåede for et år, så jeg har ikke haft rigtig nogen hjerne der, så det har jo ikke rigtig rørt mig. Og jeg har været heldig at have en, hvad andre vil kalde stedfar, men jeg kalder ham min far, på grund af at han har været der siden jeg var 2, som også er far til min søster. Så han er ikke min biologiske far, men i mine øjne, der er han endnu mere far end min biologiske. Jeg vil gerne fortælle lidt historie om det. Og det er hvordan da jeg blev de 5 år cirka, der ville min far gerne begynde at have mig på weekendsophold. Jeg havde haft lidt kontakt med ham, men det havde været sådan, at når han kom, så var det enten for at se tv, eller så var han der i en halv time, og så skrev han igen. Men da jeg var 5, der ville han lige pludselig gerne have mig på weekendophold. I må ikke spørge mig hvorfor. Jeg har haft en lille sådan mistanke om, at det måske kunne være, at jeg nok er stoppet med at bruge ble og sådan noget der og ting, så det er måske lidt sjovere at have mig. I don't know, jeg kan ikke sætte mig ind i hovedet på det, og jeg kan ikke fortælle hvad for. Men hvad for? Wow, der fandt jeg lige et nyt ord. Hvad for? Værsgo, skriv det i ordbog. Nej, hvorfor? Men han går så hen og får en kone, som jeg starter med at kunne lide nogenlunde. Okay, jeg kunne godt lide hende, men der var bare nogle tider, hvor hun var lidt mærkelig, at hun sagde nogle mærkelige ting til mig og sådan noget, såsom at hun kunne brække sig over, hvis hun så jeg holdt min far i hånden. Det skal så hilse at sige, at jeg er cirka 7 eller 8 år på det her tidspunkt, og jeg ved ikke lige, hvor mange 7-8-årige, der ikke holder deres far i hånden, hvis de er ude at gå en tur eller sådan noget, eller hvis man er nede i byen. Jeg mener, man har et virkelig dårligt forhold til sit far. Og der var en gang, og så nu går jeg lidt ud af emnet. Og det ender så med, at der er en periode, hvor de har anskaffet sig en hund. Problemet er bare, at jeg kan ikke tåle pelsdyr, og det prøver vi så at forklare dem, at hvis de får den hund, så kan jeg jo ikke være på weekendophold hos dem. Men det fattede de to ikke, og det værste var, at det var ikke engang min far, der ville have hunden, det var hans kone. Og det var virkelig sådan, wow. Han tager sin kone frem for sin egen søn, hans eneste søn, og faktisk det eneste tæt blod han har. Hans far var død, altså min farfar er død, og min farmor hun døde senere, da jeg har været omkring de der 10 år. Og de fik den her hund omkring det samme tidspunkt, så det var sådan dobbeltslag, og I ved, mister sin farmor, og så derefter så ser man ikke sin far i 5 år efter det, på grund af at han vælger en hund frem for sin egen søn. Jeg ved ikke om der er nogen der kan sætte sig ind i hvordan det er at blive skiftet ud med et dyr. Det tager virkelig på selvtilliden. Virkelig meget. Men jeg kom videre.
Jeg havde min far, selvom nu blev det nok lidt forvirret. Jeg havde min ikke-biologiske far. Og min mor og ham, de gik så fra hinanden. Det har været et par år efter eller sådan noget, så ja, det gik rigtig godt for mig, på grund af, jeg elsker ham, og det gør jeg stadigvæk, og det var sådan ligesom en skilsmisse en gang til, selvom jeg ikke har været gammel til at forstå det før. Wow, det der var bullshit, kan jeg huske. Og undskyld, jeg går lige ud for emnet. Men jeg kom over det, og så gik jeg på weekendophold med ham. Eller jeg var på weekendophold hos ham. Nu skal vi lige have ordforrådet på plads. Og sammen med min søster selvfølgelig. Så det gik fint og sådan noget. Og da jeg nåede konfirmationsalderen, og jeg skulle til at konfirmeres det har været et år før jeg skulle konfirmeres faktisk. Der kontaktede min far mig. Min biologiske far, skal jeg lige understrege, så jeg ikke bliver forvirret. At han troede nemlig, at jeg skulle konfirmeres det år, så han skrev og sagde, at han ville gerne give nogle penge til konfirmationen, bla bla bla. Og så ringte jeg til ham. Efter 5 år, så ringte jeg til min far. Og jeg kan huske, hvor meget jeg græd i telefonen, på grund af, at jeg har ikke snakket med min far i 5 år. Og jeg havde selvfølgelig savnet min far, selvom det havde gjort så ondt, at det med hundperioden. Så, men vi aftaler, at vi skal mødes, vi aftaler, at vi skal ses, og jeg kan huske dagen, vi ses der. Jeg havde lige været ude at spille noget basketball med nogle venner. Kommer ind med bolden under armen, og han står ude i terrassen. Han havde taget lidt på. Ej, det er ikke noget med sagen at gøre, undskyld. Og vi snakker i en lang tid. Og han begynder at give mig gaver og sådan noget. Han køber PSP-spil til mig, og han købte sådan en tyggegummi-automat, kan jeg huske. Og det var sådan, mine forældre så det som, at han prøvede at købe mig, men i mine øjne, så ja, måske var det tror jeg ikke, det var. Jeg tror mere, det var hans måde at sige undskyld på, det ved jeg ikke. Jeg har været, ja, de 13 år der. Og nu skal vi lige tænke os om. Jeg så ham ikke i 4 år. Det sagde jeg. Jeg kan nemlig ikke huske præcis alder, men jeg kan huske, hvornår han kontaktede mig igen, og der har været de 13 år. Men der var stadigvæk bøvl, på grund af, at jeg havde ikke lyst til at se hans kone, på grund af, at hun havde behandlet mig skidt, og det var på grund af hende, at jeg ikke havde set min far. Og han lover mig, at jeg ikke behøver at være sammen med hende, og det bare kan være os to. Alligevel går der ikke så lang tid, så vil han have, at jeg skal ringe til hende og alt muligt og sige hej. Og jeg prøver at give det en chance. Vi går på weekendophold sammen, men efter det weekendophold, nej. Det var for mærkeligt, jeg kunne ikke lide det. Jeg havde ondt i maven, når jeg var sammen med hende, og jeg kunne ikke lide det. Men så vi mistede lidt kontakten i sådan et år faktisk. Og så, det var sådan noget halvsnakken. Vi var ikke direkte, ikke snakke mere sammen, men det var bare meget, meget sjældent, vi snakkede sammen. Og så på et tidspunkt, så kommer min mor ind til mig og snakker med mig. Og fortæller, at hun har snakket, eller hende, og på det her tidspunkt, og stadigvæk hendes kæreste, som, hvad kan man sige, vores stedfar nu, at han og ham, de havde kontaktet min far og hans kone, og de har frokost med dem, og de havde snakket sammen og sådan noget. Og det endte faktisk med, at jeg gav det en chance og sagde, okay, vi prøver det igen. Så var jeg så en del af det. Hvor jeg prøvede at være sammen med dem igen. Og indtil nu har det gået fint. Der har ikke været noget, og jeg tror godt, at jeg kan komme videre og lade fortid være fortid. Så det gik lidt fra den der skilsmissesnak til... Men det var bare min historie, hvordan det har påvirket mig og sådan noget med skilsmisse og faren ikke været der og sådan noget. Familieproblemer, skal vi ikke bare kalde det det? Så fortæl mig nede i kommentarerne, for jeg ved, at det her det kan godt være et nederen snak for nogen, men hvad er I skilsmisse? Er det noget, der har taget hårdt på jer? Altså, for I skal vide, at jeg føler med jer, hvis det har taget hårdt på jer. For jeg har venner, der har taget hårdt på, og personligt selv har jeg også været igennem en del. Jeg siger ikke, at jeg har været den, der har været igennem det værste, for det er jeg sikker på, at der er nogen derude, som har været igennem værre. Men det vil jeg ikke sætte præmie på. Så det her klip, det er ved at slutte, så jeg har ikke rigtig mere at snakke over.
Så jeg håber, I nød commentaryen. Det har været en af de der lidt følsomme igen. Og jeg håber ikke, I er alt for negativ nu. Husk, skal altid være positiv. Og lige nu sidder jeg med et stort smil, fordi det er altid dejligt at få snakket omkring ting, og der har jeg brugt det her til os. Så tak fordi I så med, dogs. Og jeg håber, at I ikke er alt for, som jeg har sagt, negative. Skriv ned i kommentarerne jeres historier. Det er Christian, der signer ud. Vi ses.